god fornøjelse. Så er man i gang. Vi får en fin start for udvendige 14 Miss Beckham, også 8 Ice Dolly. Kom godt med fra start 6 Pretty Gazer, fint med inden ved race 1 Farvel her, hvor der er afviklet små 300 meter. Men det er altså i øjeblikket 11 Exciting Grey Girl, der nu skyder frem udvendigt følger 14 Miss Beckham, der åbnes i et frisk tempo. 11 Exciting Grey Girl, der skuffede som favorit på anden dagen i år, har altså taget føringen. Feltet meget, meget tæt samlet her, hvor der er afviklet små 600 meter. Vi ser altså foran Exciting Grey Girl og Dina Danekilde, der forsøger at drage derud af. 12 Amatico er fint med. Vi har også program nummer 1 Farvel, pænt placeret. 9 Viona er med fremme, hvor det foregår, men det er foran stadigvæk 11 Exciting Grey Girl. Lige bagved følger program nummer 9 Viona, der optager forfølgelsen inden ved rails hele tiden 14 Miss Beckham. Vi ser også fremme Shangri-La med Nicolas Cordery, der rider i en blå hue. Også 7 Crystal Gazer er kommet op i omdrejninger, men med et par længders forspring er det 11 Exciting Grey Girl, men der kommer angreb fra begge sider. 11 Exciting Grey Girl, 14 Miss Beckham er tæt på. Viona forsøger. Der er det hele taget kolossalt mange heste, der er med til at gøre op om det her. Hvem af dem skal først til målstregen? Det er i øjeblikket Viona, der kommer fint udvendigt. Skal Viona indlede sin karriere med sejr? Det bliver tæt op mod mål. Viona forsøger at komme i kontakt med Exciting Grey Girl. Hvem skal vi nå målstregen først her? Det bliver program nummer 8. Viona, der indleder foran 11 Exciting Grey Girl og 3 Shangri-La. Vi fik lidt besøg heroppe i uden for speakerboksen, og det var altså med Viona som en fin debutvinder for Louis Villarroel. Ja, der var et par gæster heroppe ved pressetribunen. Det var nok dem, de kunne høre, og de råbte, de hæppede på Viona, der sejrede foran Exciting Grey Girl. Jeg håber, at man fik spillet lidt plads på den, og tredjepladsen til 3 Shangri-La, 9-11-3. Det blev resultatet af eftermiddagens sidste løb her på Københavns Galopbane. Jeg har kun tilbage på vegne af redaktionen at sige tak, fordi de valgte at kigge med. Tak, fordi de overvejede dagens løb. Vi er tilbage igen i morgen, hvor vi sender fra Charlottenlund Travbane og Åbytravet, og derudover fra Lotteria-løbet i Italien. Lad os afslutte for eftermiddag med den fine debutvinder. Søren Jensen trænede Viona i sadlen spanieren Louis Villarroel. Tak for i dag.